Do you want to hear the truth, or just a great but false UFO story? There is a lot of UFO stories with flying objects, body of aliens and so on, but they're false. This story is the truth, but to understand what happened, you need some information first. These are Gaddafi arrested. ET message to Russia, the psychopaths. October 20th, 2011, 8:18 Greenwich Mean Time. We are coming with fire, Mother Russia, from the sky. Fire from the sky for all what you have done of evil things against my people. Som vært. Ruslands Uralregion ved 9-tiden i morges. En tonstung meteor eksploderede med enorm kraft. Trykbølgen smadrede vinduer og tage i hundredvis af huse, og mange hundrede blev såret. God aften, ja. En meteor skabte altså store ødelæggelser natten til i dag dansk tid. Meteoren bragede gennem atmosfæren og slog ned i Uralregionen i det østlige Rusland. Russiske kilder taler om, at mindst 950 mennesker er kommet til skade, især med snitsår. Omkring 50 er indlagt. Meteoren eksploderede, da den ramte atmosfæren med 54.000 km i timen og skabte en enorm trykbølge. Forestil dig, at du er på vej på arbejde en helt normal og fredelig fredag morgen. Ud af det blå kommer der en ildkugle. Og kort efter et højt brag. Вспышка света через минуты 3 примерно, то есть громкий хлопок, взрыв, паника вокруг, люди забегали, кто-то кричал конец света. Det var byen Tjeljabinsk i Ural, der blev hårdest ramt af meteorstenene. Der udbrød panik blandt indbyggerne. Rygter om både rumvæsener og jordens undergang spredte sig. Mange hundrede blev såret. Op mod 1000 har søgt lægehjælp. Но тем не менее пострадавшие есть. Нужно прежде всего подумать о том, чтобы помочь людям. И не просто подумать, а немедленно это сделать. Meteoren kunne ses 200 kilometer væk. Her er det en af meteorstenene, der har lavet et hul i en frossen sø. Og her er det en zinkfabrik, der er blevet ramt. Rusland har nu sendt katastrofeberedskab afsted mod området. Все силы и средства РСЧС и МЧС России были приведены в режим повышенной готовности. Это более 20 тысяч человек, которые приступили к обследованию территорий, уточнению обстановки. Hvad der startede som en helt normal fredag, bliver nok en af de dage, som indbyggerne husker resten af deres liv. Uffe Grå Jørgensen, god aften til dig. Billederne, vi ser fra Rusland, det ligner jo nærmest en katastrofefilm fra Hollywood. Hvor usædvanligt er det her fænomen? Ja, det er meget usædvanligt. Jeg har aldrig set noget lignende. Det minder mest om det, der var i Tunguska for 100 år siden, men det var dog meget større end det her. Det i Tunguska var formentlig en isklump på 50 meter i diameter, som kom faren ind med 100.000 km i timen og ødelagde 2.000 kvadratkilometer skov. Det her har nok været en sten på en 5-10 meter i diameter, som eksploderede op i en højde af 30-40 kilometer. Og det er faktisk meget kraftigere eksplosion end en atombombe, men fordi den er så højt oppe, så er effekten jo mindre. Ja, og jeg skal lige sige, at Tunguska, det var jo altså i Sibirien, altså en anden del af Rusland faktisk, at det var skete. Det nemlig. Ja. Præcis hvordan er det sådan en meteor her laver de her kolossale ødelæggelser? Er det fordi den kommer ind med så stor hastighed? Den kommer ind med 100.000 km i timen, eller 50.000 km i timen, som du sagde for lidt siden. Og det er jo noget helt andet end en bil, der kører ind i en mur. Og det er simpelthen den høje fart, som gør, at eksplosionen bliver så voldsom. Så den varmes voldsomt op i atmosfæren på vejen ned, og så bliver den glåenhed på ydersiden og iskold indeni stadigvæk. Og så de store spændinger får den til at eksplodere, og det er den eksplosion, man har set. Og det er trykbølgen fra den eksplosion, som altså er voldsommere end en atombombeeksplosion,
som har fået lavet de store katastrofeødelæggelser, som vi ser på filmene. Det er jo svært ikke at tænke på. Det er jo svært ikke at tænke på, om sådan noget her også kunne ske eller kan ske her i Danmark. Ja, det kunne det godt. Det rammer jo fuldstændig tilfældigt, men heldigvis er jo det meste af jorden ganske øde, og der bor ikke ret mange folk. Vi klumper os alle sammen i de store byer langs med kysterne. Så risikoen for at blive ramt er ganske lille. Altså en meteorsten af den her størrelse kommer med nogle 10 års mellemrum, men risikoen for, at den kommer i et tæt befolket område, er selvfølgelig ikke så stor, men dog ikke sådan fuldstændig forsvindende, så det er noget, man skal tage ganske alvorligt, måske nok mere alvorligt, end man egentlig gør. Og med de formelle ord fra dig, Uffe Krogh Jørgensen, tak fordi du var med her. Og på vores hjemmeside kan du læse meget mere om meteornedslaget i Rusland. Her har vi nemlig dækket dagens begivenhed minut for minut, og det er jo på dr.dk. Vi er i gang med TV-avisen, og for nye seere tager vi lige dagens overskrifter. 2 tons meteor bragede i nat dansk tid ned over Uralregionen i Rusland. Mindst 950 mennesker er kommet til skade. Ballade om unges Prag. Og nu nyhederne med Johannes Langkilde. Over 900 mennesker er kvæstet efter en gigantisk meteorregn i Rusland. Den historie vender vi tilbage til lige om lidt. God aften og velkommen til 19-nyhederne. Flere end 900 er kvæstet i Rusland efter en gigantisk meteorregn. Og mens det fandt sted i morges meget tæt på jorden, tæt på byen Tjeljabinsk i Uralbjergene, så er en gigantisk asteroide på vej i aften til at passere tættere på jorden end nogensinde før. Så tæt faktisk, at den kan risikere at smadre vores satellitter ude i magnetosfæren, som det hedder. God aften, Ole Knudsen. Du har i aften et arrangement, hvor man kan se den her asteroide. Fortæl mig en gang allerførst, hænger de her 2 begivenheder sammen? Overhovedet ikke. Det er rent tilfælde, og det er rigtig ærgerligt, fordi det betyder, at vi har måttet rende dobbelt så stærkt. Men det er meget sjovt, der sker sådan nogle ting. Vi vender tilbage til dig lige om et øjeblik. Du er leder af Steno-museet og ved derfor alt om det her med asteroide og meteorer. Allerførst så skal vi til byen Tjeljabinsk, som i nat dansk tid blev ramt af en meget, meget voldsom meteorstorm. Det begyndte som et drømmesyn. Helt uden lyd. Lige midt i morgentrafikken. Men så brød 10 tons brændende meteorsten gennem lydmuren. Og så ramte trykbølgen. På en skole i Tjeljabinsk var eleverne godt i gang med undervisning, da ruderne blev trykket ind. И вообще было, такое не очень приятное ощущение. Да, потом раздался толчок. А потом раздался толчок, вылетела деревяшка из-под окна. Fragmenter af knust glas røg gennem store dele af byen, og mange blev ramt. Blandt andet denne unge kvinde, som gik ud for at se det blændende lys. Взрыв и все стекла на балконе разнесло, и меня попало. В общем, повезло, что я так оделась. Просто слабо очень. Mere end 900 blev såret, og på byens skadestue var der trængsel. В основном множественные резаные раны, ушибы различных тел в результате вот этого взрыва, который произошел. Приняли уже, наверное, человек около 60-70, полный коридор. Meteoritten ramte ved Tjeljabinsk, øst for Uralbjergene, en by med 1 million indbyggere. Челябинск попал в зону действия метеоритного дождя. Я думаю, специалисты позже дадут более точные данные. Den havde god fart på, da den ramte atmosfæren kl. 9:20 russisk tid. 30 km i sekundet, 108.000 km i timen. En halv time efter var der igen helt stille i Tjeljabinsk og et stort hul i isen. Ole Knudsen, er der nogen særlig årsag til, at det her finder sted i Rusland? Overhovedet ikke. Det kunne være sket hvor som helst på jordkloden, og det sker med mellemrum hvor som helst på jordkloden. Og når du siger hvor som helst, så kunne det i princippet også ske i Danmark? Ja. Men og ja, sagtens. Og det er også sket i større eller mindre grad.
Men kan man forudse den her slags meteornedfald? Det er jo voldsomme konsekvenser. De små der, sådan en bitte fyr der på, hvad siger russerne, cirka 10 tons, altså den er jo et par meter i diameter eller sådan noget, det kan vi ikke forudse. Vi har ikke kikkertudstyr, som er godt nok til at kunne se dem på stor afstand, og dermed kan man ikke forudse noget. Og det synes jeg, kan man altså ikke gøre noget ved det. Men hvad er det, der sker, når den her meteor den kommer ned igennem atmosfæren og på den her måde laver en trykbølge? Det første, der sker, er, at den kommer ind i atmosfærens luft, og så gnider den på grund af en stor fart med luften og bliver varmet kraftigt op, så metallet eller stenen, som den består af, fordamper. Det er det, man ser som den her ildkugle. Men noget, der bevæger sig i vores atmosfære med så stor fart, vil så også lave et lydmursbrag, og det er det, som har slået alt glasset i stykker derovre i Tjeljabinsk. Så der er ikke tale om eksplosion i den forstand. Der er tale om ganske almindelig lydmursbrag, men meget kraftigt. Og hvorfor er det så, Ole Knudsen, at der er så mange af de her sten, de her meteorsten på én gang? Jamen det er jo fordi, der ikke er nogen, der har ryddet ordentligt op. Altså det er stumper af forskellige størrelser, der blev til overs, dengang solsystemet blev dannet. Nogle af dem er blevet til planeten Jorden og os på Jorden og de andre planeter. Men der flyver stadigvæk noget rundt deroppe. Og den her er ikke, som det er blevet sagt hele dagen, en meteorregn. Det er ét meteor, som kommer ind og som så splitter op ind i atmosfæren. Og så følger stumperne pænt afsted på række. Det kan man også se på filmene. Og der sker, Ole Knudsen, rigtig mange spændende ting i vores verdensrum i dag. Prøv lige en gang at se her i aften. Vil en asteroide på størrelse med en halv fodboldbane være så tæt på jorden som aldrig før? Dog så kræver det en ret kraftig kikkert at se den, for den er jo omkring 30.000 kilometer væk. Det bringer asteroiden inden for det bælte af satellitter, der leverer GPS- og tv-signaler her til jorden. Asteroiden den vejer 130.000 ton. Og så vil jeg så spørge dig om lidt, om der er risiko for, den kan ramme vores satellitter ude i det her magnetosfære. Er der det? Overhovedet ikke. Altså, de satellitter, som vi bruger blandt andet, når vi sender tv rundt til hinanden, de ligger ude i 35.800 kilometers afstand fra jordens centrum. Og den her, den passerer så et par tusind kilometer indenfor, så der er ingen risiko for, at de bliver ramt. Det kan godt være, at der er en enkelt satellit, en GPS-satellit eller nogle af de andre, som går i lidt mere aflange baner, som bliver ramt, men risikoen er kolossalt lille. Og her har vi så altså at gøre med... Det ved vi om et par timer. Ole Knudsen, her har vi så at gøre med en meget, meget dramatisk episode i Rusland, hvor en meteor rammer og laver en trykbølge og skader nærmest op mod 1000 mennesker. Og i aften, der står du så på Ole Rømer-observatoriet i Aarhus, hvor dine gæster kan få lov til at kigge på den her asteroide, der så også passerer meget, meget tæt på jorden. Jeg spurgte dig først, om det hænger sammen, og det siger du, det gør det ikke. Men på den anden side, hvad er den statistiske sikkerhed eller mulighed for, at sådan noget kan ske på samme tid? Jamen, den er jo høj. Det er jo lige sket. Men sådan er statistik. Altså, det ved du også godt, hvis en eller anden kører ind i din bil en dag, så siger du, jamen, det sker jo først om flere år, og så sker det altså næste morgen alligevel. Det er statistik, og det kan vi ikke gøre noget ved. Det er et rent tilfælde, det her. Men er der nogen risiko for, at den her asteroide, som så kommer forbløffende tæt på jorden, kan ramme os? Nej, overhovedet ikke. Altså, den passerer jordoverfladen i en højde på 27.700 kilometer. Og den højde eller afstand, den kender vi med nøjagtigt på cirka 10 kilometer, så der er ikke nogen som helst risiko for, at den rammer os. Slet ikke. Tak skal du have, Ole Knudsen, og rigtig god fornøjelse i aften. Jeg håber, I får et godt blik af asteroiden. Det er en smule skyde derude, ved jeg, men jeg håber, I får hul igennem. Det gør vi ikke. Det er totalt overskyet her, så vi ser ingenting. Øver os. Held og lykke alligevel. Asteroider, meteorer og meteoritter, hvad er det egentlig for noget? Og det kan de blive meget klogere på vores hjemmeside. Adressen, den er tv2.dk. Can you throw a stone just like this? Sure. But from space? No. So you cannot make dirty tricks yet, mankind. Therefore we have an alien copyright. The marker is like an animal footprint we have found here. Now we just have to find the animal itself, but how? People get ready. There's a train coming. Don't need a ticket. You can just step on board. See perhaps also. Info evidence, 24th April 2005. After the first and the second contact,
See, impossible, these videos. Only 22 days passed. And then,